I får mig lige for bilen af. Jeg vil egentlig bare lige sige, at jeg har været til møde igen på sovskolen. Svisken på disken, som man siger, jeg har virkelig forklaret, hvor voldsom vores familiesituation ser ud lige nu, og hvor meget der bliver reageret for alle personer. Og jeg tror faktisk, de forstod det. Læreren eller pædagogen, hende, vi ligesom leger med hver gang, når vi er derude, har flere gange nævnt, at hun synes, vi skal være der længere tid, og vi skal få mig ud af klassen også, og det har jeg flere gange sagt, at det tror jeg ikke er nogen god idé, eller rettere sagt, det ved jeg, det ikke er nogen god idé. Og heldigvis blev PPR-damen, eller var hun enig med mig om, at vi skal ikke ændre på noget som helst andet end det, der nu. Heller ikke på, hvor mange dage vi kommer, heller ikke på, hvor længe eller uden mig. I bund og grund, så har det jo... Jeg er glad for mødet. Jeg er glad for, at jeg blev lyttet på, og jeg er glad for, at de forstod, at vi ikke skal være der mere. Men jeg er også i tvivl om, om de rent faktisk forstår, hvor voldsom hendes belastningsreaktion er, og hvor meget den bliver ved med at være, og hvor meget den udvikler sig. Fordi vi bliver ved med at adde på hendes krav til hende. Jeg spurgte så i morges, hvad hun gerne ville, og hun sagde igen, hun vil ikke gå i skole der. Hun vil kun gå i en skole, hvis det er, hvor jeg er med, men hun vil gerne gå i hjemmeskole. Og det er jo ligesom det, hun konsekvent bliver ved med at sige, og det er jo også det, jeg hele tiden kan se, at det er det, der giver mening for hende. Og selvom at jeg vil gerne indrømme, hvis jeg skulle hjemmeskole hende fra nu af og så indtil, det ved jeg ikke. Hold op, det kæmpe arbejde, jeg vil komme på, og hold op, og vil jeg også få noget at gøre. Men på den anden side, så vil jeg fjerne alt det, der lige nu stresser hende. Så ja. Lige nu er jeg ikke ked af det, jeg har en god mave for dem, så jeg blev lige påvirket et øjeblik derinde, da jeg ligesom skulle fortælle lidt om, hvordan vores situation sidder derhjemme, fordi at lille søster reagerer så voldsomt, og store søster reagerer så voldsomt, og jeg reagerer, fordi det bare er. Der er heller ikke blevet så mange vlogs her de sidste par dage her, og det er der flere årsager til, fordi at jeg har simpelthen så meget materiale liggende, som ikke er kommet ud til jer mennesker endnu. Og jeg kunne godt tænke mig, at vores videoer måske også begynder nogle gange at have noget lidt mere indhold, eller noget andet indhold, end bare vores hverdag, hvor vi går med koko, eller alle de der ting. Men jeg ved også, at jeg også godt kan lide at se det, så det er sådan lidt, hvad skal vi lave indhold om? Men lige nu har jeg ikke lige filmet så meget de sidste par dage, hvilket også er helt okay. Men ja, nu har jeg lige snakket i 3 minutter om det her møde her, og jeg vil gerne sige, at jeg er ikke lige så ked af det, som jeg var sidst, men min mavefornemmelse er stadig den samme. Det her er ikke det rette skoletilbud til Zoe. Det rette skoletilbud til Zoe er at blive hjemmeskole. Så det er stadig det, jeg arbejder hen imod. Jeg arbejder stadig også hen imod det her skoletilbud, fordi det er tvunget til. Og det er det, at jeg er nødt til at gøre lige nu. Men det er stadig ikke det, der er det rigtige skoletilbud.